På et holdsite er det også muligt at oprette en klassenotesbog, en class notebook, som har tre områder i sig fra starten. Der er et område, hvor det kun er læreren, der kan skrive, og eleverne kan se. Der er et område, hvor både lærer og elever kan skrive og se. Og så er der et område, hvor hver elev har sin egen side, som det kun er eleven og læreren, der kan se. Og man opretter sådan en ved at gå ind på tandhjulet og vælge websteds indhold. Så dukker den op som en app herinde på websteds indhold. Og gør den ikke det, så må man gå ind og finde den ved at tilføje en app først. Men jeg aktiverer den ved at trykke. Og jeg skal lige logge mig ind. Og nu opretter den automatisk den her klassenotesbog. Jeg vælger opret og giver det en titel. Det kan være smart at have noget med holdets navn. I titlen. Så her er en oversigt over, hvad for nogle punkter, jeg skal igennem for at oprette den her klassenotesbog. Så spørger den om, hvilke områder, eller den viser, hvilke områder, der er med. Der er altså det her område med, hvor det kun er læreren, der kan redigere. Læreren kan redigere, og eleverne kan redigere. Så er der et sted, hvor det kun er læreren, der kan redigere. Og så er der individuelle områder for hver enkelt elev, hvor lærer og elev kan redigere. Lige nu vil jeg ikke invitere andre lærere, så jeg går videre. Her skal du så have indtastet eleverne, og det er muligt, at du kan finde en kode, som angiver hele holdet. Det er ikke lykkedes mig at finde den helt rigtige kode endnu. Ellers må du sidde med en liste fra lektion ved siden af, og så indtaste navnene. Men det har en forholdsvis god genkendelse af navne, så snart jeg begynder at taste de første par bogstaver i navnene, så kommer den egentlig med en liste over de forskellige elever eller lærere, der hedder noget med det. Så det har vist sig, at det tager omkring 5 minutter at indtaste et helt hold af de her navne, hvis man er lidt fix på fingrene. Men jeg vælger kun at have en enkelt elev med, og det er endda en kollega, i stedet for at taste alle navnene ind på et hold. Så spørger den, hvilke sektioner skal der være i hver af de her tre områder. Altså vi havde samarbejdsområdet, indholdsbibliotek og de enkelte elevers individuelle områder. Hvad skal der så være i de her? Indtil videre siger jeg bare ja til det hele, men det kan man selvfølgelig ændre på. Og så viser den, hvordan det kommer til at se ud. Man kan se lærerens notesbog, og man kan se de studerendes notesbog. Og det ser fint ud. Nu får jeg så et link til den her notesbog, og det kan være en god idé lige at kopiere det, for en sikkerheds skyld. Men ellers er det egentlig, man kan vælge at åbne notesbogen nu her, eller gå tilbage til start. Jeg tror, jeg går tilbage. Så kommer jeg tilbage til den første side, og der kan man altså, hvis jeg går derind en anden gang via den her app, så kan jeg tilføje nye studerende, tilføje en anden lærer, eller hente det her link igen. Men jeg vil gerne tilbage til selve holdsitet. Og det kommer jeg nu. Så nu er der kommet en ny genvej her, der hedder klassenotesbøger. Og som lærer, hvis du klikker på det, så kommer du ind til sådan en oversigt, og hvis du over nogle forskellige dokumenter, her ligger en mappe, og hvis du klikker på den mappe, så kommer du ind til en fil, hvor den her notesbog gemmer sig. Og du kan også se, at der er kommet nogle nye forskellige genveje herude.
Og alt det rod vil vi gerne have rettet op på ved simpelthen at redigere links. Fordi de her herude, det er genveje. Så dem kan jeg altså roligt slette, uden at slette noget decideret indhold. Og det her, der hedder klassenotesbøger, det vil jeg gerne ændre på. Det er fint nok, det hedder klassenotesbøger, men jeg vil gerne ændre den vej, eller det sted, hvor genvejen fører hen. Så jeg sletter og indsætter den genvej, jeg kopierede, da jeg oprettede klassenotesbog. Og jeg kan se, at den har tilføjet et OneNote herinde foran. Det skal vi lige have slettet. Og et kolon også. Sådan. Og jeg trykker gem. Så den her genvej, klassenotesbøger, den fører nu hen til et link, der åbner den her klassenotesbog. Og som sædvanligt, så er jeg ikke interesseret i at arbejde i den her online udgave. Det er en, eleverne kan se på. Men jeg vil gerne have åbnet den fulde udgave af OneNote. Og den skal så hente notesbogen herned. Så har vi den. Sådan en notesbog, den kommer næsten altid med nogle autogenererede sider her. Og dem er jeg ikke specielt interesseret i at se på, så dem sletter jeg. Så er der en sektion her, der hedder Velkommen. Og så har jeg de tre områder her, der er indholdsbiblioteket. Det er altså der, hvor det er læreren, der kan skrive, og eleverne kan se. Og der kan jeg komme op igen ved at trykke på den her pil. Så er der samarbejdsområdet, hvor både elever og lærere kan skrive i. Og der kan jeg igen trykke på pilen her for at komme tilbage. Og endelig så er der, hver elev har sit eget område her. Jeg har altså kun én elev. Og inde på elevens område, der er der så plads til de her fire sektioner. Klassenoter, hjemmearbejde, quizzer. Og eleven kan f.eks. skrive tekstafsnit, opgavebesvarelser, skrive noter herinde. Og så er det kun læreren og eleven, der kan se det, der ligger. Men det var kort om klassenotesbøger.